Jamen, jeg tabte jo det der jelly beans noget. Men så skulle jeg have en straf med at spise chili, ikke? Og nu spiser vi sgu bare alle sammen chili, ikke? Vi har alle sammen en eller anden fresno, eller sådan noget hedder den. Den er på stykke 8, og en habanero, den er på 9. Og så har vi så en fire flame, hedder den, på 6 stykker. 6. Starter vi med fire flame? Det synes jeg, vi kan. Ja, det kan vi lige godt. Klar? Ja. Er det okay, hvis jeg lige skal lidt? Og I først er der allerede spist den! Nu er chili klar, du gør. Au, au, au. Jeg er ikke så slem. Okay. Er det den grønne nu? Ja. 3. Stykke 8. Prøv at se, hvor kølig Victor er. Jeg er altid iskold. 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 Nå, skal vi ikke bare gå i gang? Heller. Den er stærk! Jeg bliver helt snart, det er simpelthen så stærk. Jeg får det fucker sådan lidt op. Åh! Det er